Hej, det er Jesper Bergstrøm. Jeg har lagt mærke til igennem rigtig mange år på tusindvis af foredrag og hundredvis af coachingforløb i virksomheder. Og generelt bare det at studere mennesker, som jeg gør. At rigtig mange mennesker, de går og undrer sig over de resultater, de får i deres liv. De kan ikke forstå måske, at de ikke har flere kunder i forretningen, eller det ikke går bedre for dem, eller når de lige kigger ned på maven der, så er der sådan en lille romkugle, eller de kan ikke forstå, at det ikke går bedre, end det gør, eller de måske ikke har flere penge på kontoen, end de har. Og jeg oplever lidt, at rigtig mange mennesker går igennem livet og går og håber på, at tingene bliver bedre. Jeg håber på, at jeg får kunder. Jeg håber på, at jeg bliver slankere. Når jeg vågner op i morgen, så har jeg ikke romkuglen på maven. Du, så krydser jeg lige fingre for, at det er blevet meget bedre, så har jeg sixpack. Og folk, de håber og håber og håber. Du skal ikke gå og håbe. Og det er jo derfor tit, at mange mennesker, de ikke får de der resultater, som de gerne vil i deres liv, fordi de går og håber. Og det er jo lidt åndssvagt, fordi det svarer jo lidt til, at man går og håber på, hvis man siger, nu planter jeg lige en lille tomatplante, så håber jeg på, at der kommer bananer op. Men prøv, hvis du planter en tomatplante, så kommer der sgu nok tomater op, ikke? Altså, så i stedet for at gå og håbe, så gør noget for det. Altså, du går heller ikke ud til postkassen hver morgen og siger, nu går jeg lige ud til postkassen. Og så håber jeg på, at der er kommet en pakke til mig. Og så går du ud og åbner postkassen, og så kigger du ned i postkassen og tænker, jeg håber, det bliver godt, der kommer en rigtig, rigtig god pakke til mig. Så kigger du ned og tænker, fuck mand, der er jo ikke en skid. Og så står naboen og kigger, og så siger naboen, har du bestilt en pakke? Så siger du, nej, jeg har ikke bestilt en pakke, men man har jo lov til at håbe. Så i stedet for at gå og håbe og håbe og håbe, så gør noget for fanden, ikke? Altså, tænk på, at alt det, du planter, det høster du også på et tidspunkt. Og sådan er det også i dit liv. Så hvis du vil have flere kunder, så skal der være flere, så skal du være mere proaktiv, gør noget mere. Så får du for flere kunder. Hvis du vil have en fladere mave, så gør noget for, at du får en fladere mave. Sæt dig ned. Sæt et mål. Skriv et mål ned på papir. Lav en lille plan for det. Og så gør noget hver dag. Fordi så er der langt større sandsynlighed for, at du kan høste det, du har sået, og du overhovedet har noget at høste, end hvis du ikke gør noget, du går og håber og håber og håber. Så jeg håber, at du bruger det, jeg har sagt. Vi ses derude, venner.